kan godt nok ikke sende mig, men jeg er træt, fordi jeg var ude på en dag. Nu skal jeg vise jer, bla bla bla, hvordan man tror Minecraft-version, eller hvordan du bruger, eller skorstræk downloader, alt muligt andre versioner af Minecraft. Det er starten. Du skal bare downloade Minecraft 1.6.2 manuelt. Okay. Ja, det var for starten. Så lækker lidt i dag. Jeg ved ikke hvorfor, om der er mig, der bruger computer og internet. Jeg bruger også kun dabber. Så går du ind på dit profile. De har fået det selvfølgelig ikke klikke tjekke ud. Så får du det tjekke. Så. Okay. Ja. Så går jeg tilbage til noget der. Men i hvert fald. Så klikker du. All you see of old beta Minecraft version from 2010 til 2011. Yep. Og så kan du bare ja til det her, der kommer op. Bare never be fixed in the vision. Så. Så bare se profile. Og bam. Så nu står der red to play det. Gør det længere, hvis vi nu går lidt ned. Så gamle beta version, for eksempel den første version af Minecraft, den vil jeg bare ikke lige spille. Fordi, der er højre klik, og så du blok, venstre klik, der sætter du blok. Og du kan kun sætte cobblestone, ikke andet. Der er næsten en verden at gå på. Det første Minecraft, du selv skal skaffe dine ressourcer, 1,0,4. Min personlige favorit er en faktisk. Ej, jeg ved ikke om det er 1,6,6 eller 1,3. Jeg begynder at lave videoer med 1,3, hvis I ikke har set dem. Så. Jeg kan prøve at vise jer det. Så 1,3. What? Der. Ej, vi tager længere tilbage. Vi tager simpelthen 1,2,0. Let's go play. Let's play. Nice. Så har jeg den. Det er sådan lidt gammelagtigt. Det var ikke mig lige nu. Det ved hvorfor. Det gør den bare lige. Fordi man mangler brugstrøm her i UFO. Jeg kører sådan skabt de ressourcer her. Eller for eksempel der. Jeg får et eksempel. Godt. Jeg kan klikke F her i. Så meget tog. Se, det var 100% toget der. Så det er faktisk noget tog. Raller. Men ja, du blev hurtigt her. Nu må jeg helt sådan også 1,3. Så har jeg faktisk fået pisse meget kød. Ej, jeg
noget allerede. Sådan der. Hyperspeed. Jeg er vant til at hyperspeed, fordi så kan drengen bare sådan halvvejs rundt og strege, og man kan sådan en lille til vejen sammen. Det var ikke rigtigt. Jeg drejer den på klapvej. Så er det sådan. Jeg vil bare en Hero Branch til. Fuck det. Okay. Ja. Det. Så er det sådan en lille den der. Bum bum. Og bum bum. Bum. Det skulle bare håbe. System. Vi skal pisse på deres byggesystem. Det er nice. Så her. Tak. Der. Og det var ikke virkelig let at skjule. Så jeg skal have et skjulested, så skal bare ligge en omlop. Og så proppe den op på lejlighedsspil. Sådan ingen opdager den. Så er det bare bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum bum bum. Kan du se området? Så simpelthen. Så nogle af de ting, du kan bruge skjulested. Og du ved, du har to stacks diamonds. Og for eksempel for det her spil, der er en skrift. Nu du har to stacks diamonds, hvis der er en ret. Så er 5 stacks. Ja, det går bare ind her. Det var altid på den dårlige. Så kan vi godt selv huske. Så, ja. Fuck. I hvert fald. Det vi skal gøre, det er at skifte det der lort. Okay. Okay, nok selv klar. Der står saving chance, men jeg klikker bare kryds. Men altså. Nej. Ja. Så. Upsi, på testen op. Jeg kommer nogle gange til at trykke på den forkerte knap. Lige den rigtige knap der. Ja. Det er godt billede. Det gamle der. Jeg tænker mere som det er. Også sjovt på noget sådan en gang imellem. Ej, simpelthen. Just a smile. Okay. Okay. Det er det. Okay.